Nå, hvad arbejder du så på? Nu skal du se. Gaffetape. Jeg er ked af at sige det, bror, mand. Det er allerede opfundet. Hey. Au! Hallo? Au! Det er det her, jeg har arbejdet på. Goddag, jeg er Baymax, din personlige sundhedsmedhjælper. Jeg blev underrettet om dit behov for lægehjælp, da du sagde, au. En robot, der er sygeplejerske? På en skala fra 1 til 10, hvor højt vil du vurdere din smerte? Fysisk eller følelsesmæssig? Jeg scanner dig nu. Scanning fuldført. Du har en overfladisk hudafskrabning på din underarm. Jeg foreslår en antibakteriel spray. Wow. Hvad indeholder den spray helt præcist? Den primære ingrediens er bacitracin. Det var ærgerligt. Det er jeg desværre allergisk overfor. Du har ikke allergi overfor bacitracin, men du har derimod mild allergi overfor jordnødder. Ikke dårligt. Du har skrevet noget seriøst kode på den tingest, hva'? Ja, han er programmeret med 10.000 behandlingsprocedurer. Chippen her er det, som gør Baymax til Baymax. Er den færdig? Ja, jeg går efter et imødekommende, krammeagtigt udtryk. Den ligner en omvandrende skumfidus. Ikke for at fornærme dig. Jeg er en robot. Jeg kan ikke blive fornærmet. Hyperspektrale kameraer. Yep. Titaniumskelet. Kulfiber. Klart. Endnu lettere. Vilde aktuatorer. Hvor har du skaffet dem fra? Ja, dem har jeg selv bygget. Lige her. Har du det? Yep. Han kan løfte 500 kilo. Det er løgn. Du har været en god dreng. Tag en slikkepind. Fedt. Jeg kan ikke deaktivere, før du siger, at du er tilfreds med behandlingen. Jamen, så er jeg tilfreds med behandlingen. Han kommer til at hjælpe en masse mennesker. Hey, hvilken slags batterier bruger den? Lithium-ion. Altså, en superkondensator oplader meget hurtigere.